Hjertelig velkommen til Online Markedsføring for Små Fisk. En podcast for dig, der gerne vil gå fra at være en lille fisk til at være en online haj. Din vært er Lisa Halsgaard fra onlinehaj.dk. Du lytter til episode nummer 215, og i dag handler det om, hvordan du kommer i gang med at eksekvere i din forretning. Og det er fordi, læring er jo super godt. Jeg elsker online kurser, jeg elsker at lære nyt. Jeg er faktisk sådan en nyhedsjunkie, forstået på den måde, at nye dimser, dutter, strategier og måder at gøre ting på, synes jeg er smadret spændende at gå i gang med. Og måske har du sådan, måske har du ikke sådan, men jeg kan i hvert fald rigtig godt lide at suge til mig af nye strategier og metoder. Men der kommer bare et punkt, hvor du skal passe rigtig meget på med at blive ved med at suge til dig af læring og nye kurser og uddannelser osv., fordi hvis ikke der bliver eksekveret på tingene, så er det temmelig værdiløst, alt det du har kastet dig ud i. Og så i den her episode, der vil jeg prøve at give dig nogle tips til, hvordan du kan komme i gang med at eksekvere i din forretning, sådan at du ikke spilder pengene der. Og episoden er kommet i stand, fordi jeg ofte hører fra mine kunder og fra andre steder på sociale medier, mange der sidder sådan og piver lidt over, at jeg har jo så mange kurser, jeg har købt, og jeg har bare aldrig fået dem set. Og jeg oplever det selvfølgelig også med nogle af mine kurser en gang imellem, og det synes jeg er smadret ærgerligt. Fordi der er jo ingen af os, der laver kurser for, at de skal ligge på en virtuel hylde og samle støv. Vi laver dem, fordi at der man kan få en kæmpe forskel i sit liv eller sin forretning ved at gennemføre kurset. Så der er nogle punkter, som jeg vil opfordre dig til at gå igennem, hvis du har den her overhængende trang til at købe nyt hele tiden, og egentlig bare ender lidt med at tænke, det fik jeg jo faktisk ikke engang gjort, jeg fik ikke set det. Det første, du skal gøre altid, det er, at du skal starte med din strategi. Du er nødt til at være fuldstændig klar i spyttet på, hvad er det, du gerne vil opnå i din forretning. Hvem er det, du gerne vil tale til? Hvem er det, hvad er det, du vil sælge? Hvad er det, du vil hjælpe de her mennesker med, som du gerne vil arbejde sammen med? Og det lyder måske banalt, men hvis ikke du har fuldstændig klarhed over det, så bliver det jo ret nemt at købe kurser til højre og venstre, fordi så har du ikke et klart overblik over, hvad det egentlig er, det vigtigste er. Og når du, hvis det er på plads, jamen så kan vi glad springe videre, fordi næste punkt det er, du skal vurdere, hvor det allerstørste potentiale er i din forretning, sådan at du ikke ender med at spilde tid på bitte små strategier, der overhovedet ikke rykker nålen i din forretning. For du har sikkert ligesom jeg stødt på alle mulige småkurser rundt omkring, og lige nu er det meget populært med de her tiny offers, det vil sige, at du får præsenteret noget fantastisk overskueligt materiale, som du kan købe dig til, og så kommer der hen ad vejen noget dyrere, du kan tilkøbe, og det kan du selvfølgelig selv beslutte dig for, om du vil eller ej. Og der er egentlig ikke noget galt med det her. Det der problemet, det er, at det gør det endnu mere fristende at begynde at købe kurser til højre og venstre. Og det kan så samtidig betyde, at du ender med at investere i en hel masse små kurser, som du heller ikke prioriterer særlig højt, fordi de har ikke kostet dig særlig meget. Og lige pludselig så er du altså endt med at købe en hel masse småtterier, som ligger og fylder og roder og larmer rundt omkring. Og det kan også være, at du ender med at gå de her kurser igennem, men hvor du samlet set, hvis du sådan gik ind og kiggede på det sådan lidt overordnet set, så kan du se, jamen selv hvis jeg går det her kursus igennem, jeg rent faktisk sætter det i sving, det vil have så lille bitte en effekt på min forretning, at det faktisk kan være lige meget. Der er masser af områder, vi kan rode os ud i, hvor man kan sige, jamen, hvis du for eksempel har en e-mailliste på 200 mennesker, hvis du så går i gang med at implementere en virkelig indviklet salgsfunnel med alle mulige meget avancerede sammenhænge mellem automatiserede mails, jamen det er jo i bedste fald spild af tid, hvis du får lavet noget, der er alt for indviklet, fordi du simpelthen ikke har læsere nok. Der burde din fokus være på, hvordan får jeg flere læsere i stedet for, sådan at du er klar på, hvad det er, der kan gøre en forskel i din forretning. Så hvis du skal vælge mellem, hvad du skal dygtiggøre dig for, det er selvfølgelig dig, der vælger 100%. Og jeg er helt med på, at det her med fagligt, og dygtiggøre sig inden for ens felt, det er guld at gøre det med jævne mellemrum. Det synes jeg, man skal blive ved med.
Det, jeg taler om her, det er alle de der andre ting, der kan fylde lidt rundt omkring. Hvis jeg var dig, så ville jeg jo prioritere højt de her, det, jeg vil kalde salgsfremmende aktiviteter. Og specielt lige i øjeblikket, hvor det kan være lidt sværere at komme ud og få hul igennem til vores målgruppe, jamen så skal du prioritere alt det, der hjælper dig med at lave gode salgssider, det, der hjælper dig med at holde for eksempel webinarer, lave kampagner, skrive gode e-mails. Alt det her, der er medvirkende til, at du kan lave solid markedsføring, så du kan få nogle flere kunder i butikken. Det er et af de områder, du bare ikke må forsømme. Det betyder ikke, at du skal købe alle de kurser, du kan finde om de emner. Du skal vælge nogle ting ud ad gangen. Du skal simpelthen have valgt noget ud, og så tage én ting ad gangen. Og det her med at tage én ting ad gangen, hvis du allerede har købt kurser, hvis der ligger en hel masse kurser og samler støv på din virtuelle hylde, som du slet ikke har nået at kigge igennem, jamen så tag da lige og tag et kig på dem og find ud af, hvad er det i grunden, du har investeret i? Er det det, som du skal bruge din tid på lige nu? Jamen så tag et af dem, find det frem, og så gå i gang med at lave en plan for, hvordan du får det her kursus gået igennem, hvor lang tid skal jeg bruge på at tage det, det kan man typisk hurtigt vurdere, når man går lidt i gang med det, hvor lang tid skal du bruge på det, og hvad skal der til for, at du kan implementere de ting, der bliver anbefalet i kurset. Og grunden til, at jeg siger det, det er, at jeg oplever jo masser af mennesker, der har stor, stor succes med for eksempel mit webinarkursus, Bliv en hej til webinar. Men jeg kan jo også se på min papir, var jeg lige ved at sige, inde i mit kursusområde, kan jeg jo godt se, at der er nogen, der har købt kurset, der aldrig nogensinde har åbnet det. Og jeg synes jo, det er dybt, dybt ærgerligt, fordi jeg ved, at det kursus kan bringe dig fremad i fart med at holde gode webinarer, der kan tiltrække flere kunder. Og har du investeret i mit kursus på et eller andet tidspunkt, og aldrig fået sat det i, bare aldrig taget det i brug, jamen så er det i hvert fald helt sikkert, at du ikke får måske lavet de der gode webinarer, som faktisk kunne bringe dig videre i din forretning. Og det er jo dybt, dybt ærgerligt. Hvis du er en af dem, jamen så vil jeg tage det kursus frem, og så gå i gang med at se det. Det vil tage dig måske et par timer at gå det igennem og lave de øvelser, jeg anbefaler dig. Og så skal du selvfølgelig bruge lidt mere tid på at arbejde på dit eget webinar, men så kan du faktisk inden for et par dage, jamen der kan du faktisk have sat datoen for dit første webinar, det kan du faktisk have sat i kalenderen. Og så er du så meget i gang, at inden du får set dig om, jamen så er du i fuld gang med at holde webinar. Og så er der rigtig mange kurser, der er lavet, at hvis du følger opskriften i kurset, jamen så kan du ret hurtigt komme derhen, hvor du får et resultat, som du kan bruge til noget. Og nøglen det her, det er én ting ad gangen. Fordi hvis du gik i gang, hvis du har mange kurser liggende, så kan du hurtigt trætte dig selv, hvis du bare siger, nu tager jeg sgu et kursus om dagen her i en stille uge, og så får jeg det hele kørt igennem. Hele nøglen her, det er, de skal eksekveres på. Så du tager et kursus ad gangen, og så laver du de øvelser, du bliver anbefalet, og du gør arbejdet, og du sætter tingene i sving. Og først der, så kan du lægge det til side, og så kan du gå i gang med det næste. Det er først der, at du kan begynde at virkelig se resultatet af, at du har fået den her nye læring, fordi så har du rent faktisk fået det ført ud i livet. Når du er færdig med den ene ting, jamen så kan du rykke videre til det næste, og hvis du kigger på din prioritering, hvad er det, du har behov for at vide noget mere om i din forretning, jamen så kan du gå i gang med enten at finde kurser frem, du allerede har, eller gå ud og investere i de kurser, der kan lære dig lige præcis den der bid. Og så vil jeg egentlig anbefale dig fremadrettet, at du simpelthen gør det til en vane at implementere ny læring med det samme, sådan at du ikke køber kurser forgæves. Jeg vil tro, altså jeg har kunder, som har købt for mange, mange, mange tusind kroner af kurser, som de aldrig nogensinde har fået brugt. Og det synes jeg simpelthen er rigtig, rigtig ærgerligt, at der er blevet brugt så mange penge, som måske kunne være blevet brugt til noget mere fornuftigt. Jeg hjælper også mine kunder med at lave de her prioriteringer og også finde ud af, hvad er det for noget, der er brug for. Fordi prioriteringsdelen af det, er min erfaring, at det nogle gange er det, der volder rigtig, rigtig svært hos mange selvstændige. Det er svært at få prioriteret, hvad for noget vil give mest mening, hvilken rækkefølge skal jeg lave de her ting, hvad for noget kunne give mig det bedste resultat hurtigst, og så er det, man kommer til at sprede sig lidt ud i alle retninger.
Hvis du er interesseret i at få min hjælp, så husk, at jeg altid tilbyder en gratis afklarende samtale. Det går simpelthen ud på, at du går ind på onlinehaj.dk/book, og så booker du simpelthen en samtale med mig der. Så ringer jeg dig op på det aftalte tidspunkt. Du vælger nemlig selv tiden i min kalender. Og så tager vi en snak på en halv times tid, hvor vi finder ud af, om vi to vi skal arbejde sammen. Så det koster dig ikke noget. Du risikerer ikke andet, end at du får lyst til at arbejde sammen med mig. Og hvis vi finder ud af, at det er det rigtige match, jamen så går vi selvfølgelig i gang derfra. Og det er du meget velkommen til, fordi hvis der er noget, jeg har det sorte bælte i, så er det det her med at lave skarpe prioriteringer og planlægge, og sørge for, at det du kommer til at eksekvere på, at det rent faktisk sker, og at det er det rigtige, du eksekverer på. Så med de ord, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du lyttede med. Tak, fordi du lytter med her til podcasten. Det er jeg uendelig glad for. Husk at abonnere på kanalen, så du altid får underretning om nye afsnit. Og hvis du også har lyst til at skrive en anmeldelse inde på der, hvor du lytter med på din podcast, så bliver jeg også super glad. Så er der nemlig flere, der kan finde frem til afsnittet. Og ja, så er det egentlig bare at sige tilbage, at jeg håber, at du får en fortsat helt fantastisk dag, indtil vi høres ved igen. Tusind tak, fordi du lyttede med i denne her episode af Online Markedsføring for Små Fisk. Hvis du ikke vil gå glip af nye episoder, så sørg for at abonnere på podcasten i iTunes, Stitcher eller hvor du lytter med. Du kan også finde mere information på onlinehaj.dk.